alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en video, hvor jeg laver fra 5% til 25%. Jeg ved godt, det er ikke 100, men der har vi bare ikke lige lyst til i dag. Og bare for at sige det, hvis de ikke forstår det, så er det, hvor god man bliver til 5 til 25. Eller hvor god sådan. Til procenten. Ja. Det er 5%. Hvor god man er. Ja, det er fint nok. Det var ikke med det der skilles. Det kom senere. Okay. 10%. Så er vi simpelthen kommet til 15%. Så er vi simpelthen kommet til 20%. Og inden vi går videre til det sidste, så siger jeg bare lige, der kommer en par 2, hvor det kommer op til 50%, og så en par 3, hvor det kommer op til 75%, og så en par 4, hvor det kommer op på 100%. Mhm. Okay, nu er vi nået til 25%. Og alle de her ting, det hænger ikke sammen. Det er sådan det samme som fra 0 til 25. Så er det forfra bare op til 50 eller sådan noget. Yep. Sorry. Men det var alt. Vi ses.